God dag alle sammen. Velkommen til endnu et afsnit af Gex's super nice, mega, uber, svedig gameplay. Marken er høstet, det gjorde jeg for ikke så lang tid siden. Det gjorde jeg faktisk i sidste episode, som er optaget hvad? Sådan 7-8 timer før den her. Men det var vi i gang med nu. Det var vi i gang med at skaffe materialer til vores fremtidige byggeri. Vi skal have udvidet borgen en hel del. Så der er masser at komme i gang med nu. Og så skal vi ellers snakke lidt om, hvad der nu lige rører sig på Gex-linjen. Der er mange af jer, der godt kan lide det her, den her let's play. Fordi den er så hyggelig, stille og rolig og fredelig, og der ikke er noget larm eller meget høje toner eller sådan noget. Jeg mener, at jeg bliver selvfølgelig blevet slået i et eller andet lortdyr. Jeg er lidt hæs i dag, så hvis jeg lyder, jeg har optaget virkelig, virkelig meget. Jeg har optaget noget let's play på Bennys kanal med Palle, og når man sidder og optager den slags let's play, så bliver jeg simpelthen så hæs, fordi at vi skriger og råber jo fuldstændig sindssygt i de plays der, altså det er helt enormt. Jeg kan hurtigt bruge min stemme sådan en aften der, fuldstændig, bare på den ene, måske hvad, 3 episoder. Det er nok til at min stemme den bare forsvinder for evigt, så hvis jeg er lidt hæs, så må I lige bære over med det. Det er udelukkende for jeres skyld, at jeg er hæs, det er faktisk. Ja, det er faktisk for min egen skyld, det er jo fordi jeg godt kan lide videoer og gøre det, men altså. Det er jo for jeres skyld, jeg lægger dem ud på nettet og ikke bare holder dem på min harddisk, jo. Så det er faktisk lidt for jeres skyld. Det er ikke sådan at være den egoistiske Gex, der ikke tænker på andet end views og penge og abonnenter og alt sådan noget, ja. Puh, det der. Det er sjovt, det tror jeg aldrig man slipper for på YouTube, der tror jeg altid der vil være folk, der er utilfredse med, hvad man laver. Sådan er det jo altid i hele verden, altså. Til alle dem, der overvejer at starte på YouTube, og hvis I ved, at I rent faktisk bliver til noget andet end en lille kanal, som var sjovt i et øjeblik, og så ikke er sjovt mere lige pludselig, så skal I bare vide, at der følger utrolig mange knap så hyggelige ting med os. Der er mange mennesker, der er meget grove, og de skriver også noget. Altså, det rører sgu ikke meget. Jeg er vant til det. Jeg har snart fået 1 million af alle typer beskeder, så I don't give a shit. Men måske der sidder nogen derude, som måske ikke lige er forberedt på, at tonen godt kan være ret hård, når man laver YouTube. Og nu mener jeg ikke med facket og sådan noget, for det er jo for sjovt, vi siger det. Mere med sådan noget kedelige kommentarer og det slignende. Men som sagt, når man kommer deropad, så lærer man at ignorere det, og det rører mig sgu ikke rigtig mere. Det gjorde det i starten, efter jeg fik et shoutout af Brian i sin tid. Der rørte det mig sgu lidt, det der. Nogle gange. Altså det gør det jo også på et eller andet plan stadigvæk, og nogle gange så bliver det også nok til man lige nødt til at lave en video og sige, hey, sådan er det altså ikke, det passer ikke, og sådan har jeg lavet videoer før. Og det, altså jeg kan bare se, det er ikke kun også danske YouTuber, der gør det. Her for nylig, der lavede PewDiePie også en video, fordi der var mange, der havde skrevet til ham, at han kun lavede YouTube på grund af penge og sådan noget, og så det blev han sådan lidt irriteret over, fordi det var ikke derfor, han lavede det. Så derfor så lavede han en video, hvor han så sagde, at hey, det er altså ikke sådan, det fungerer. Og ja, så altså, det er selv de bedste, kan ligesom glippe sig for en gang imellem. Fik vi også fældet alt det? Det var sgu da meget lækkert lige at få det overstået. Så har vi, ja, halvanden stack redwood. Yndlingstræfarve. Vi skal også lave noget hegn rundt om her. Det er lidt svært med en sti og så en dobbelt dør. Det er fandme ikke særlig smart. Jeg tror, jeg henter nogle slaps, og så laver jeg lige båd på den der, så den ser det pænere ud. Slaps. Hvordan har jeg lagt dem? Hallo? Pressure plates. Og jeg har lagt dem deroppe i det rigtigt. Og så skal noget mad. Det er ikke sådan, at man bliver så sulten, altså. Eat something! Den her liste, altså, den er røv og nøgler. Vi får ikke udført en skid, det der står der alligevel. Vi får så mange nye projekter, der hele tiden kommer med nye sti og alt muligt, jeg skal nå at lave. Og det er bare mange ting, der sådan lige kommer. Sådan der. Ja, det bliver sådan lort med den der, det der findes noget, men fuck det, altså, det ser man sgu ikke. Der er ingen grund til at være så rundt på gulvet over det. Jeg skal sådan for at gøre det pænere.
Hvordan der? Kommer ned på sådan en episk, yes, og så ind i borgen og chill. Men vi har vores dejlige spa her, med havudsigt og det lignende, og vi har et træ, der er groet igen. Vi har en del redwood. Hvad skal vi lige have bygget? Vi skal bygge videre på, på den her byggeri herover. Og så skal vi også snart til at begynde at grundlægge nogle flere huse. Hvad fuck er der sket her? Hvad fuck er det? Hvorfor står der bare sådan en pind? Lol. Det er sjovt, som træerne ligesom er begyndt her i den nye update at opføre sig anderledes. Jeg ved ikke, de lægger helt vildt, når jeg kigger op ad lige her. Det gør jeg på grund af alt det, det der blade crap der. Ja, det var derfor. Det er, når der er for mange blade, og man har den på fancy, så kan den godt nogle gange dræbe ens framerate en lille smule. Det er selvfølgelig klart. Et blad er jo meget, renderer jo. Yes. Så skal jeg fælde bare noget af det her. Vi skal lige godt lave sådan en lille hyggelig afsnit, bare rundt og snakker lidt og fælde lidt træer. Og dasker lidt til nogle bitches og sådan noget. Der. Og simpelthen er ikke ved, hvad Gexen egentlig laver, når han ikke laver videoer, så... Så bor han i Holbæk, nærbetegnet i nærheden af Holbæk, og så går han i skole. I øjeblikket går jeg i skole, altså ikke studie, jeg er ikke student eller noget. Jeg går på et kursus i øjeblikket, eller en del kurser, det er faktisk sådan en samling af kurser, og det skal ende med at gøre mig til teknisk servicemedarbejder, så jeg kan arbejde for Holbæk Kommune, så det bliver nice nok. Så der skal lige igennem nogle kurser der, og det er lige 2 måneder skole. Jeg har uddannelse som maskinfører. Så altså. Det er ekstra, kan jo ikke gøre nogen skade, vel? Det gælder mig veluddannet i dag. Så må jeg kraftigt ikke arbejde. Så jeg begynder på kurser. Og når jeg så ikke laver kurser, så sidder jeg her hjemme og laver videoer. Og det er jo så min nye mikrofon, som jeg er hamrende glad for. Jeg ved ikke, om I kan høre hvorfor. Men altså, lyden, der kommer ud af den her, den er fuldstændig uovertruffen god. Altså... Dog ikke lige nu, fordi min stemme er så fucked, men ellers så... Hey! Hey, hvad du laver, man? Gå nu væk, altså. Jeg fatter ikke, mand. Altså. Hey. Fuck it, shit. Nej, men lyden i den her mikrofon er delicious. Der er ikke noget baggrundsstøj, det burde der ikke være. Det har jeg fået fikset siden min studiemikrofons video. Jeg lavede en video. Hvor jeg ligesom ville lave en video, hvor jeg lige ville sige, hey, prøv at se min nye mikrofon, og prøv at høre, hvor godt den lyder. Og så lød den bare røv, fandt jeg ud tilbage efter, fordi at jeg havde skruet for højt op, og fordi den hang for langt væk. Men nu er det fikset, nu hænger den tættere på mit fjæs, og så er der skruet meget ned for den, så den ikke larmer så meget. Eller larmer, så der ikke er baggrundsstøj. Det er det, vi gerne vil undgå. Og så også lige monster, der spawner her. Ja, du vil altså... Du er fucking det eneste monster på øen, så dø der en brand, altså, det var utroligt. Nå, lad os gå ind på borgen lige og kigge lidt rundt og se, om der er noget, vi mangler. Vi mangler faktisk at putte glas heroppe i. Hele vejen rundt her mangler vi glas. Det er en lidt fail, vi ikke har fået gjort det. Det har nok været et projekt, jeg ikke har lige fået afsluttet. Har jeg overhovedet noget glas? Jeg vil ikke lige smide det her ind i trækkisten i hvert fald. Det er ikke 3. Det er fandme ikke meget glas, det der har jeg altså ikke en bunke med sig selv. Det er ikke meget sand. Og så 47 glas. Det er kraftedeme ikke meget der. Hov. Nå, glas har vi ikke så meget af. Det skal vi altså have fundet noget mere af. Skal lige smide det rundt over det hele her. Det her, det er til byggeriet i fremtiden. Det er godt at have lidt sten på lager. Glasset har jeg ikke så meget af. Det burde vi egentlig gå og skaffe noget mere af. Det kan jeg ikke huske. Har jeg mange skovl? Jeg har en del skovl. Vi går over til sandminen. Er det dag? Ja, det er lige nok det. Dag gry, perfekt. Morgen, så kan vi hoppe over til vores sandmine og gå mok, uden at blive angrebet af diverse faggot monster og lignende.
Jeg ved godt til dem af jer, der lige er stødt til og ser Let's Play'en for det her punkt af. Borgen er måske ikke den pæneste, den ser lidt rodet ud og sådan lidt. Men det er faktisk meningen. Jeg kan også se, jeg mangler faktisk at lægge en kant på det ude af Cobblestone. Det må jeg lige huske at gøre. Der er meget kanten rundt her. Over til der. Det skal jeg altså lige have gjort, det ser grimt ud der. Det må jeg lige hellere gøre, inden jeg glemmer det, fordi jeg ved, at jeg glemmer sådan noget pis lige pludselig, så... Så har jeg forgotten to do it done. Så løb dog din skævbenede fakt, altså. Sådan. Cobblestone, cobblestone, slaps. Ingenting. Høj. Der var det. Så kan vi lige få fikset det, inden vi går over på til sandminen, så skal jeg lige op ad trappen herovre. Er det egentlig ikke her, at det mangler? Nej, det er først ovenover. Så skal vi... sådan. Sådan. Smukt. Så ser det også helt mere færdigt ud. Det er faktisk meget pænt. Godt så, så lad os gå over og mine noget mere sand herover, inden det bliver nat igen. Det skal nok blive på et tidspunkt. Come on, do it. Tjik, tjik, tjik. Den her bro, ikke? Den er pisseflot, men den er pisse upraktisk. Så vidt jeg ved, så ligger min sandmine derovre. Der er det bro, ikke? Ja, så er der ikke bare. Så er der ikke der lidt dejlig ko. Skal vi også have, ikke? Ja, kom her, din dejlige, dejlige ko. Sku så sød og lækker. Yes. Den der ødelægger min stemme fuldstændig. Jeg kan se, jeg har været i gang med mine hernede. Det jeg gør, når jeg går mine, det er, jeg plejer bare at gøre sådan, og så plejer jeg at kunne se, hvor jeg er henne. Der. Så sætter vi fakler. Og så fjerner jeg bare det her. Så er der automatisk sand. Jamen, jeg er godt dog kommet lidt voldsomt langt ned, synes jeg. Jeg mener ikke, det var så langt ned, man skulle her. Der skal vi lidt længere op igen. Der er ingen grund til at gå så langt ned, jo. Se her, der skal vi derind. Der var en masse forarbejde. Det er nok nemmere end at skulle tage det en af gangen. Sådan her. Gør sådan, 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 og sådan. Og så er det bare at komme op med den her. Dejlig masse sand, mand. Sådan. Det er sådan med min og sand. Det er meget nemmere, det her. Og så skal vi tage det næste lag her, lige få lidt mere sand. Vi skal bruge rigtig, rigtig meget sand til vores... til vores glas. Der skal sindssygt meget glas til det der. Den borg, jeg har lavet der, synes jeg er ret stor efterhånden. Nå, du vil ikke lige tage svar. Ja, jeg kender godt typen. Ja, jeg er gant sand. Det er dejligt lige her, træet. Eller sandet. Træet, hold kæft, mand. Sandet er dejligt lige. Det ligner ikke træ. Det er ikke træ. Det er bare mig, der er... pisse beruset af luft. Åh, pis! Nej! Goddammit. Nå. Ja. Så er den der i hvert fald væk. Kan vi så ikke lige gøre sådan, for de får det til at se pænt ud i det mindste? Nå, okay, så det er havniveau det der. Der skal vi så undgå at komme ned i. Kan jeg godt se. Vi går herop på bjerget i stedet for. Det gode ved det her er jo, at man også får en masse rå materialer. Det er jo mægtig dejligt, mægtig herligt. Det er fandme effektiv mening det her, det skider jeg på.
Sådan der. Meget sand har vi efterhånden. What? Har vi kun så lidt? For helvede, vi går for langsomt. Bare jeg gider, jeg skal altså også de her fakler med igen, for jeg gider sgu ikke til at lave nye hver gang, jeg skal til at gøre det her. Det er nok noget at gøre med, at der ikke er så tyk lag her. Sand, der er kun to lag. Vi skal til noget af det gode her, det er det her. Is this shit? Jeg kan godt lide, at jeg har efterhånden minet rimelig meget sand, og jeg har brugt min skål hvad, en gang eller sådan et eller andet. Okay, jeg har brugt måske 10 gange. Det er også i forhold til 2,5 stak sand, så synes jeg måske, at det er ret billigt sluppet. Hov, der er... Ah, pis, der kommer jeg til at trykke forkert. Sådan. Så er der ryddet lidt her. Ej. Okay, jeg har en sten til. Oh. Smukt. Må det ikke også det er sand nok for... For hvad vi lige har brug for nu. Så, ah, det der gider jeg sgu ikke til at tage det der. Jeg har også snart ryddet et godt stik. Godt stykke på den her lille sand. Sandbanke der med ude i havet, så de har fået ryddet lidt. Det lækker sand, ikke? Det er sgu dejligt. Og den går længere ud, den her ø her. Hold da kæft. Ja, ja, den fortsætter længe nu. Vi har godt begyndt at høste sand i lang tid. Men nu har vi også fået nok for det. Åh, jeg skal lige have birketræet her. Det er meget, meget, meget vigtigt for mig at få birketræet, fordi det er lige så pæne. Jeg elsker udseendet af birketræer. Altså, jeg skal seriøst... Når jeg får lavet min, min park inde i borgen, så skal jeg seriøst have de her birketræer her. De er så flot. They are fucking amazing, you know. Bare det der er sådan en dejlig kontrast i dem. De er fuldstændig hvide. Det er en af de få ting, der er helt hvide i Minecraft. Udover sne og hvide. Så er det sådan en dejlig rustik look. Jeg har to saplings. De er ret nære med saplings, end de her skide træer her, synes jeg. Det synes jeg godt nok. Kom så nogle saplings, man. Fuck er der med dig? Vi skal også nå hjem igen, inden det bliver nat, der. Se, solen er ved at gå. Der var en der. Åh ja, der kommer der masser af saplings. Så. Så er det tid til at komme hjem. Der er også nogle saplings her. Det er tre, jeg nakkede tidligere, men så kom der lige nogle monstre, og så var det ikke så sjovt mere. Da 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 da, home we go. Render lige borgen, mand. Hvad sker der? Tak. Løber mod ingenting. Hele din verden er lige blevet suget op, så det bare er tomt og absolut ingen borg mere. Bare dead. Death area. Jeg kan godt se, vi mangler en masse hernede foran på øen. Og derude skal vi også have lavet noget. Vi har ligesom fyldt alt her ud til, ikke? Og så skal vi til at have lavet noget her. Og jeg skal have lavet et fundament af en art. Og så begynder jeg bare at bygge et eller andet op, der skal stå herude. Come on, man. Ja, de her stier. Der er fandme også langt, der. Det der træ, hvad fanden? Det er sådan en søheste hoved. Mæh! Og kæft, det er stort, det der træ. Hvad fuck sker der, man? Det der fucking squids derude, de er bare retarderet og slår sig selv ihjel og alt muligt, altså. Come on, da. Så er vi i hvert fald plantet nogle af dem. Hellige træer. Og vi har 10 af dem nu. Og så
selvfølgelig en masse andre saplings også. Så skal vi have sat det her træ ned i ovnen. Eller glasset, det er sgu ikke træ for helvede. Nå, det kunne ikke komme derind, det er også sandstone, derfor. Sådan der. Og med det, så er det tid til at stoppe for den her omgang. Gex, han er træt. Han skal i seng lige lidt. Med sin dejlige kæreste, som han elsker. Skud ud. Hvis man kan kalde det. Men vi ses alle sammen. Kan I nu have det rigtig godt. Og jeg mister også alt min rustning. Øv! Pisser lort. Vi ses alle sammen. Farvel. Ciao, ciao.